Ja, så det er mest behageligt, ikke? Ja. Så det ryster alt vi får lidt. Nu får vi 8.000 watt her, det går lidt ned ad bakken nu. 7.000, 6.000. Det går lidt stejlere ned lige om lidt, så kommer vi sikkert op og spare lidt op. Ja. Vi har cruise control på 78 km i timen. Skal det vel flyttes noget luft stadigvæk, selvom vi ruller lidt sådan... Ja, det er vist meget lige ud her. Ja. 10 kW ved flad vej med 80. Omkring 5 kW ved 50 km i timen på flad vej. Ja, det er sådan cirka. Så skal vi lige lidt ned fra. Cruise control på 70. Så sparer vi lidt op. Så 23 kW, 16 kW. Det ryster lidt meget her. Ja, jeg kører 50-60 på cykel hjemme, fordi det går ned. Ja. Den ryster. Så holder jeg lidt på bremsen, så får vi lidt strøm igen. Yep. Nu siger den også 75 til vi er hjemme. Bremser. Sådan der. Den siger 75, når vi er hjemme. Ændrede det så fra 71? Ja. Okay. Ja. Ændrede sig fra 71. Ja, 75 hjemme, det var også godt, ikke? Så ja. Kan og vi bruge startede de der 64, vi havde i går, det var ikke meget. Nej. Ej, man kan se de der, så der er for sådan nogle skærme, når man filmer dem og tager billeder af de der linjer. Det ved jeg ikke. Sådan. Min anke er jo den sådan her. Kontrol lidt ned. Stille og roligt. Små tank. Jeg kun har den hånd til ryster den meget. Så er det cruise control på 64 i timen. Og vi kører lidt op mod farven, og så bliver det startet hjem lidt. Gør klar til at dreje til venstre efter 800 meter. Jeg prøver at se, den skifter sådan, om det er P3 eller om det er navigation her. Ja. Så man lige tænker, hvorfor det er radioen. Så kan du op ad bakken. Ja, så bruger den lidt mere. Ja. Men vi laver i stedet, der er det lige lidt så. Jeg må så bremse lidt, fordi der står nogen inden foran. Brugte ikke bremsepedalen, det var bare motorbremse. Ej, vi snakker, hvordan gør du det? Vi slipper bare speederen, og vi slipper cruise-kontrollen med lige at røre ved bremsen en gang. Ej, hvor sjovt. Lad mig bare kan det. Lille postmand. Du vil veje, du er langsom. Du skal dreje op. Drej til venstre af næste sidevej. Det er sjovt. Drej til venstre af næste sidevej. Vi er på vej. Nu drejer vi. Wow! Wow! Der rystede lige lidt. Gør klar til at fortsætte mod højre ved rundkørslen efter 800 meter. Så er det lige et postbil optræk. Ui. Ej, far. Da vi var derovre i klassen, ikke? Ja. Hvad var det, jeg ville sige? Nå, der så vi sådan et